Jamen, hvorfor græder du? Jamen, jeg kan ikke finde hjem. Jeg kan ikke huske, hvor jeg bor. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg er bange, træt og kold. Jeg har ondt her i min knold. Jeg har fået ømme fødder. Har kun spist 2 gulerødder. I hvor er jeg altså sur. Og jeg trænger til en lur. Hvis jeg bare kunne finde hjem, skulle jeg aldrig mere være slem. Jeg skulle spise havregrøden, ikke stjæle piskefløden. Jeg skulle være sød og rar og gå tur med bedstefar. Jeg skulle ikke sige et ord, selvom jeg blev sur på mor. Jeg skulle ikke drille katten, ikke råbe højt om natten. I hvor skulle jeg elske dem, hvis jeg bare kunne finde hjem. Er du så dårlig humør? Ja, det er jo fordi, at jeg ikke kan finde hjem. Åh oh, ja, det var rigtigt. Ja. Hvorfor kan du ikke huske din adresse? Ja, fordi den er så svær. Det er sådan et langt ord, og jeg glemmer den altid. Jamen, vi må jo have fat i din mor. Kan vi ikke ringe til din mor? Jo, jeg har prøvet at ringe flere gange, men det er altid optaget. Jamen, ved du hvad, det kan være. Jeg kan prøve, for jeg har lige netop en telefon lige her. Ja. Hvad nummer er det? 7.575.004. Nå. Ja, hallo. Ja, hun er hjemme. Ja, goddag. Ja, det er mig. Hvem mig er? Jeg står her i lille bukser og fjerhat. Nå, så ved de, hvem det er. Ja, nu skal de høre, jeg står lige her ved siden af deres datter. Ja, og hun er så ked af det, for hun kan ikke finde hjem. Hva? Nej, hun har ringet hjem. Nej, der var optaget. Hva? Har de 17 børn? Altså, kan jeg bedre forstå, der er optaget hele tiden, når de alle sammen skal ringe og sige, hvor de er henne af. Nå, ja. Nej, hun kan nemlig ikke huske sin adresse. Hva? Nishinogorod Allé 4. Ja. Jo, tak skal de have. Ja, selv tak. Ja, vi ses. Nej, det gør jeg for det. Ja, tullu. Ja, hej. Ja, jo, selvfølgelig. Ja, i lige måde. Farvel. Hvad var det så, det var? Nu har jeg glemt det. Oh. Nej, vent lidt, jeg har det. Nishinogorod Allé 4. Der var det. Ej, nu må jeg altså se, om jeg ikke kan huske. Nishinogorod Allé 4. Jo, det tror jeg godt, jeg kan huske nu.